Tobias, Ja? hvad hedder det? Et spørgsmål. Et spørgsmål? Ja. Hvad er det, den fedeste video, du har filmet med Morten? Den fedeste video, jeg har filmet med Morten, det var vores Islandstur. For det var noget, jeg ville, og det var min idé. Og jeg har altid vel til Island, siden jeg var sådan 10 år gammel. Ja. Det er så flot. Og så siger han, Tobias, vi tager til Island, hvis du giver mig en fucking god grund til at tage til Island. Så skulle jeg også finde på, hvad vi skulle lave. Så sådan, der er lava? Okay, vi skal se noget lava. Og det var sådan, okay, så tager vi til Island. Okay. Okay. Island den fedeste video. Så nogle ting, hvor vi rejser, og hvor vi ser nogle fede lande. Det er sådan min yndlingsvideo, ja. Fedt. Tak for det. Tak. Jamen, tak. Morten, jeg har lige snakket med Tobias, og jeg spurgte ham, hvad den fedeste video, altså sådan, han har filmet med dig var. Hvad tror du, han sagde? Island. Rigtigt. Det er rigtigt. Fordi han sagde, at det var hans idé. Det er ikke rigtigt. Men han sagde, at det var noget, han gerne ville, og så sagde han bare, at der var lava, og så sagde du, vi skal se noget lava. Han lyver. Han tager alle mine credits. Hvor er han? Han er gået ind.